Se det ud, det er en den er også stærk. Ja. Så kopier. Jeg så dig. Kommer der noget tilbage der? Hvad er det der? Kommer tykker. Okay, ikke lige. Pas på, for de tager hårdt fat. De tager rigtig hårdt fat. Der er en lille unge. Den har været herovre lige. Lilla kalven är 6 veckor gammal. Far, eller jeg vil prøve at kigge under den store der, mand. Prøv at se nogle klokker. Ej, det er godt nok en kæmpe. Det er Jeppe.